Den smukkeste heks bliver jeg, når Hugoline er hos mig. Søde og rare og skylder, vil du ikke nok lukke os ud? Hallo, jeg ved godt, I er hjemme. Hugo får aldrig Hugoline tilbage. Hun er min, min, min! Nu skal vi bare helt til tops os to. Hugo, how are you ready to go? Hvor skal vi klatre hen, du? Nej, hvor blev jeg bange. Hallo! Så er det altså sidste chance. Vi er bare blevet gode os to. Hjælp, Hugo! Hjælp! Det er godt nok farligt, det her. Hallo! Er der nogen hjemme? Bare det bliver værst for dig selv.